Så, nu er vi på vej hjem. Ja. Nej, vi er på vej hen til hotellet. Og det er også på vej hjem. Så vi har været på hotellet. Og ved I hvad? Bertil har faktisk lyst til at komme hjem. Er det ikke underligt? Okay, jeg havde en ting, men den er blevet taget. Og Mogen har en salat. Og Carla, hvad har du, Carla? En fiskefilet. Og den her gang, det svarer jeg dig. Okay. Den smager godt. Ja, den smager godt. Ja. Men Carla, du har fået fiskefilet uden remoulade. Carla kan bedre lide ketchup. Er det remoulade der? Lasagnekød. Lasagnekød? Pomfritter. Ikke lasagne. Så, Asta, hvor er vi på vej hen? Vi er på vej ned til hotellet. Ja, Nej, wow. vi er på vej hjem. Vi er på vej til hotellet. Bertil, vi skal hjem i morgen. Vi er på vej hjem, men vi skal til hotellet. Vi er kommet til hotellet. Au! Og vi er lidt mangel på senge. Og Asta. jeg vil lige sige noget. Ja, så skal du lade mig kigge på dig. Ja. Og Bertil har ikke nogen seng, så han er nødt til at sove med en madras. Nej, vi finder på et eller andet. Jeg har ikke nogen seng. Og han skal sove sammen med Asta. Nej, det skal han ikke. Og nu skal vi på McDonald's. Vi er ved en McDonald's. Så, nu er vi ankommet til en ny McDonald's, fordi den McDonald's, vi havde ved før, den tog ikke mod kort. Og vi har ikke nogen penge, så nu er vi ankommet ved en ny McDonald's, så nu vil vi prøve igen. Vi spiser morgenmad. Og jeg har fået det her. Den Carla, hun hælder honning på sin mad. Skal man det gøre? Derovre sidder resten af familien. Hej resten af familien. Hej Asta. Carla, flyt dit ansigt. Hej mor. Nå, de gider ikke snakke med os. Carla, hvad skal der ske der? Vi skal køre hjem og have det rigtig rart. Vent, har du stoppet? Vi er ved en resteplads, og vi fryser. Carla, fryser du? Vi spiser Burger King. Og der er virkelig kun 4, jeg kan ikke forstå det. Vi har ikke fået særlig mange nuggets, men til gengæld har vi fået her mange pomfritter. De smager smart. Vi er på færgen, og vi har ventet i mega lang tid, og der er meget mørkt derinde. Altså. Skal jeg komme derind? Man kan næsten ikke se altså ansigt. Ja, okay, vi er. Hvor er du fast med den telefon der? Det herovre, det er Tyskland. Nu siger vi farvel til Tyskland. Og så sejler vi derover. Til Danmark. Som tyskeren kalder for Danmark. Så, nu er vi på vej hjem. Vores ferie er ved at være slut, er I ked af det? Den her ferie. Ferien til Italien er slut. Undskyld, Basse. Du har lavet klippet om, Basse. Det går nok. Så, kan I sige farvel, piger? Også dig, Asta.